Som instruktør får jeg afsluttet mine kurser på en god måde ved at bruge spillet, og jeg får også testet, om jeg har lært eleverne det, de skal. Og så får vi sørget for, at eleverne interagerer lidt og i virkeligheden udfordrer hinanden lidt på det, som de har lært. Jeg kan godt se det som et godt supplerende værktøj til undervisningen. Alle de her ting, som uddannelsesplanerne lægger op til, rammer det her rigtig fint. Det giver en god refleksion i det, og det er en god måde ligesom at få lidt ro på som instruktør. Og så interagerer man med sine kursister på en ny måde. Jeg oplever, at kursisterne tager godt imod spillet, og jeg var lidt skeptisk i starten, men i virkeligheden så er jeg blevet overrasket hver gang, jeg har set spillet i brug, at de synes, det er sjovt. De får også en højere indlæring, tror jeg, fordi at de i virkeligheden husker tingene bedre, efter at de har skulle svare på nogle spørgsmål, og man også som modstander på spillet ligesom skal finde ud af, at svaret er rigtigt. Jeg oplevede absolut, at det faglige indhold det var på højt niveau, helt synkroniseret med den måde, vi havde undervist på, og det kunne man jo også høre på den måde, de var selvkørende på. Der var ikke mange sådan spørgsmål til mig, der sagde, at det har vi ikke talt om eller noget. Det indikerer også, at vi var kommet godt rundt om dagens emne, også ud for det, der var lagt op i kurset herinde.